du hilse på den der? Roligt, roligt. Han er guillotine. Mester der ikke. Mester. Jeg kan godt lide det, han elsker. Ja, mange kvinder. Jeg vil også gå til at give til ham der, fordi vi har sat nogle kaninspring op hjemme i haven. Jeg kan godt sige, at han elsker det. Han springer op på sådan en gummibånd. Og når jeg så siger spring til ham, så har jeg sat sådan nogle stykker op, så springer han løs. Så får han sin gode dyr, og så springer han dem lige et par gange mere. Jeg synes, det er så skægt. Og vi kan igen. Bare det der med også at få lov til at lege som op på springe. Alt problem er til det er bare det der med lige pludselig at få lyst til det gjorde det. Det gjorde det, mand. Det gjorde